Hej. Jeg vil bare gerne lige sige, at jeg har lavet mit eget Roblox-spil, som hedder Car Race. Og ja, det er et spil, som jeg har lavet. Det er nok ikke det bedste spil, eller det er det jo nok overhovedet ikke. Jeg mener, det er det overhovedet ikke, men altså, det er ikke det værste spil. Man kan da køre i dem her. Og det fik jeg... Eller... Hvordan? Sådan, at man ligesom kan køre ræs mod andre, og sådan noget. Og... Ja... Altså... Der er nogle fede ting. Altså, det tog mig lidt tid, men... Men jeg synes, det er et fint nok spil. Så i forhold til, det er mit første spil. Eller, det er det faktisk overhovedet ikke. Det er ikke mit første spil. Jeg har også et andet spil, som jeg lige kan vise jer lige om lidt. Men... Ja... Altså, mappet har jeg i sig selv ikke bygget. Noget af det har jeg bygget det på. Men... Noget af det jeg har jeg ikke lavet. Hvis det var, at... Ja... Altså, når den vender sådan her, så kan jeg ikke rigtig gøre noget. Jeg kan ikke finde noget af noget. Altså, jeg har også lavet fungerende pistoler og sådan noget. Og... Altså, fint nok spil. Altså, jeg mangler lige lidt på ting, som for eksempel... Det der... Og... Nok også bare... Lidt i sig selv. Og så har jeg også lavet et andet spil. Og det hedder Scary Obby. Og det er den her. Den har fået en visit. Det er så en af mine venner. Og så har jeg så lavet Game Passes. Ja. Hvis der man går ind i spillet, så er det rimelig dårligt. Det er egentlig bare starter ting, så der er ikke rigtig noget. Men jeg har lavet et par ting, som hende her. Så har jeg fået en kniv, som ikke rigtig fungerer. Og jo, det gør det, men så har jeg ligesom lavet det her rundt om. Og så har jeg fået Piggy lige der, og så... Det her fungerer ikke rigtigt. Men man kan... Man fordøjer det altså. Så det er jo altid noget. Altså den store spawnkiller, så har jeg også lavet Siren Head, som er lidt bugt. Men det kigger vi ikke på. Og så er der bare... den normale obby. Så det kan jeg lige tjekke ud, hvis de gerne vil. Og jeg her optager simpelthen det dejligt, så kan jeg få det at vide, men jeg vil nok lave et link i beskrivelsen, som I lige kan tjekke ud. Men jeg vil sige, at de er rimelig dårlige spil. Altså, det er nok den her, der er bedst. Og den her, den kigger vi overhovedet ikke på. Den er... Jeg kan lige gå ind i den. Der er ikke engang nogen, der er gået hen. Den der jo i 2020. Eller, det var... Det der er created. Hvad siger man? Det er sådan, det var, at jeg lavede den plot. Sådan. Create. Sådan noget som... Sådan noget som den her, for eksempel. Ja, altså... Der er ikke rigtig noget der. Jeg kunne ikke finde noget igennem, og det var meget mere kompliceret dengang, vil jeg sige. Jeg producerede en masse ting, men det fungerede bare ikke. Det er det her, der er, men... Jeg lavede det public bare for sjov. Ja, det er så mine spil.
Og det er den, der er bedst, så vil jeg sige den, og så vil jeg sige den der. Jeg burde egentlig bare slette, men det er lige meget. Ja. Var der mere? Det tror jeg ikke. Det ved jeg, skal jeg ikke tage af. Ja. Jeg tror bare gerne, jeg vil sige farvel. Vi ses. Bye. Og husk at tjekke spillet ud. Like og subscribe, og hvad ellers er der egentlig? Det ved jeg faktisk ikke, men jeg håber bare, at vi like og subscribe og tjekke mit spil ud. Det er i hvert fald et link i beskrivelsen. Der er noget. Og ja, vi ses. Bye.